Så er der godt nyt til alle, der lige står med 30 millioner kroner og ikke rigtig ved, hvad de skal bruge pengene til. De kan købe en ø i Smålandshavet. Det er skønt herovre hele året rundt faktisk. Det er lige meget, hvor man kommer på øen, så er det lige dejligt. Ja, det er. Det er ingen hemmelighed, Kjeld er begejstret for de 150 hektar ren ø. Ja, det er vel som stadigvæk med naturen og